Jeg hedder Nan. Jeg elsker vindenergi. Jeg vil gerne udspille dansk erfaring til hele verden. Jeg deltager i internationalt samarbejde med at hjælpe Kina tilslutte vindenergi i systemet. Danmark er super god at håndtere vindenergi i systemet. Hvis man kigger på wind penetration i systemet, de opnår næsten 50% sidste år. Hvis Kina kan spare 50% CO2-udledning, de svarer Danmark 70% mål indtil 2030. Danmark samarbejder med 16 andre land i hele verden, der inkluderer Kina, US, Etiopien, mange store lande, der har massiv CO2-udledning. Hvis de kan lære lidt muligt fra Danmark og bespare deres CO2-udledning, så kan hele verden få stor betjenelse til sidst. Jeg kan godt lide blive i Danmark. Jeg vil gerne bidrage min værdi til dansk samfund. Energinet er en spændende firma, der giver udlændinge mange gode muligheder, inkluderer mig. Jeg vil gerne udnytte min værdi og bidrage til grøn omstilling. Jeg kommer fra Beijing, Kina. Jeg forstår kinesisk kultur. Jeg kan hjælpe mine danske kolleger og kommunikere med kinesiske kolleger og opretter et godt samarbejde med dem.